Jeg kan lige sige, at I skulle alle sammen være i listen only mode, det vil sige, jeg kan ikke høre jer, men hvis I skal, hvis I gerne vil sige noget, så er der en knap, hvor I kan trykke på, hvor I, der hedder raise your hand. Alternativt, så det de fleste gør, det er at skrive ned i chatten, eller hvis I har spørgsmål, så kan I skrive i spørgsmål, i questions. Ja, men vi starter, og det her webinar, det bliver optaget, så I kan se det senere, eller hvis der er nogen, der ikke er kommet med, så kan de også se det. Og det handler altså om den nye release af Dimension 2017. Vi starter lige med en lille oversigt over, hvad det er, jeg vil gennemgå. De nye tiltag til programmet, vi starter lige med hvad man siger, de største forbedringer, det er, at I alle sammen fået en ny licens, som I skal bruge, men det foregår automatisk. Den bliver installeret i forbindelse med installationen. Den største nyhed, det er, at programmet nu, det er plan ramme, det kan regne egenfrekvenser og accelerationer for nyttelaster, for personnyttelaster. Det er den største nye ting, der er kommet i 2017. Så har vi også nogle forbedringer til Strue XML'en, hvor vi nu kan importere eller eksportere fri søjlelængder til Strue XML'en. Og Strue XML'en, den bruger vi til at eksportere til FemDesign og til Revit. Vi har tilføje nogle T-samlinger til samlingsmodul i, altså til stål i planramme. Det er første gang, vi har haft T-samlinger. Vi har også, efter at teknisk stabi, den er blevet rettet, opdateret, hvad man siger, profilerne. Det er UPI-profilerne, der er blevet rettet i teknisk stabi. Dem har vi opdateret. Og så har vi tilføjet et nyt brandisoleringsmateriale til stål, til brænding af brænd i stål. Den hedder Nullifier SCS 902, som kommer fra Scandi Supply. Så har vi startet på at eksportere betontværsnit til DXX-format, så lidt man kan importere dem til AutoCAD. I første omgang er det kun de rektangulære betonprofiler, men der kan komme flere til. Det er også de profiler, som der bruges mest. Og det var lige de samlingstyper, som vi har tilføjet. Der er lige en oversigt. Det kan være, at det er lidt nemmere at se, når man har en tegning af det. Så har vi også fortsat med at opdatere brugergrænsefladen. Det er sådan, at i efteråret 2016, der udgav vi en ny version, hvor hovedpunktet det var hvad man siger, opdatering af brugergrænsefladen, hvor vi opdaterede ikoner og lavede et nyt design. Det fik vi så ikke med for limtræsprogrammet, men det er kommet med nu også for limtræsprogrammet. Og lige sådan i limtræsprogrammet, der har vi ryddet op i materialerne, således at det er nemmere at vælge sine materialer, eller stod de hulter til pulter før. Men nye programmet, det har vi opdateret. Vi har fjernet Optum G2, fordi det forhandler vi ikke mere, og så har vi også fjernet varme 4 vandnet og varmetab, som vi ikke vedligeholder så meget mere. Varme 4 og vandnet kan dog godt starte stadigvæk, mens varmetab har vi helt holdt op med at have, fordi at det er uaktuelt. Det lever ikke op til, hvad man siger, til de standarder, som findes i dag. Planramme, der har vi fortsat udviklingen med, at man kan nu vise stanglængder mellem knuderne på en stang. Ligesom i knudeoprettelse, der kan der kopieres data ind i cellerne nu. Ved import af tværsnit fra tværsnit 2,
Der er der mange, der ikke rigtig har forstået, at der skal indtastes nogle ekstra data. Nu kommer der en ekstra, hvad man siger, ekstra advarsel. Ligesådan er der i Panorama indført en PAN-funktion, og vi har også haft nogle rettigheder med nogle problemer med nogle rettigheder med nogle midlertidige filer, fordi at Microsoft har indskærpet, hvad man siger, hvor man må gemme de filer hen. Så i pladeprogrammet, der var der nogle tabeller, der manglede nogle farmer, og vi har også sat nogle udnyttelser for minimumsarmering ind. Det var ikke med i sidste version af programmet. Så er der også nogle rent beregningsmæssige ting. Det er elprofiler. De skal nu beregnes, de bliver efter normen nu så beregnet, som at det er minimum klasse 3. Det var ikke med i den sidste version, men det er vi blevet opmærksom på, at man skal gå i klasse 3, det vil sige, at man må ikke regne elastisk på den, eller plastisk på den, med mindre de er fastholdt andre steder i konstruktionen, men det har vi ligesom udeladt som mulighed, så nu regner den minimum som klasse 3. Så eller vægge. Der har vi rettet en fejl vedrørende udregning af den kvasipermanente last ifølge norm Eurocode afsnit 584. Der bliver krybetal, det effektive krybetal kan udregnes svarende til den kvasipermanente last. Og det blev tidligere beregnet efter den lastkombination, man stod i. Men det der har været tidligere, det har været på den sikre side. Så der er alle betonmodulerne, der har vi fået en reduktion med af styrken for runde profiler på 10%. Det er noget, der står i normen, at man bør reducere det med 10%. Og ellers er der selvfølgelig mindre rettelse i buegrænseflader og udskrifter. Så kommer vi til noget, som var med i den sidste version opdateringen. Vi opdaterede jo også i august måned i 2016, men det vil jeg kun gennemgå kort. Her er i hvert fald en oversigt over, hvad er de vigtigste ting. Men det kommer vi lige til lidt senere. Vi starter med egenfrekvenserne, fordi det er jo den største nyhed. Hvis vi starter planramme, jeg har her, så er den største nyhed det beregning af egenfrekvenser. Der har vi fået en ny knap herop. Egenfrekvenser. Det første, man skal gøre, det er faktisk at angive, om hvad man siger, man vil have egenfrekvenser beregnet. Det gør man bare ved at sætte flueben her. Så skal man angive, hvor mange egenfrekvenser man vil have beregnet. Typisk, hvis man tager 3, så burde det være nok. Men der kan selvfølgelig være situationer, hvor man skal have flere med. Og så skal man angive den medsvingende egenvægt. Altså den egenvægt, der medsvinger. Vi kan lige se på lastgrupperne her. I den her sag, der har vi noget permanent last, vi har noget vindlast, og vi har noget snelast. Normalt så vil egenlasten, den vil svinge med, når konstruktionen svinger. Vindlasten vil ikke svinge, altså last fra vind vil jo ikke svinge med. Så kan man selvfølgelig diskutere om snelasten den svinger med, men det vil kun være ekstreme tilfælde, den gør det. Det vil i hvert fald ikke være det normale.
Men, og vi går ind og angiver, at det, der svinger med konstruktionen, når den er i svingninger, det er egenlasten. Vi sætter en koefficient på 1, men jeg kan selvfølgelig sætte på hvilken som helst koefficient på. Og vind og sne sætter vi til 0 i det her tilfælde. Når man indtaster det, så skal man selvfølgelig have oprettet sine lastgrupper, fordi ellers er det jo ikke muligt at taste tallene ind, og hvis ikke man, hvis man opretter sine lastgrupper efter man har tastet ind her, så kommer de bare med 0. I hvert fald de lastgrupper, man opretter efter. Vi trykker OK. Og så prøver vi at lave en beregning. Og der er også kommet en nyt knap her for egenkoefficient her i resultatet. Det kan man så trykke på. Nå, den kom ikke med. Hvad var lige sket der? Nå. Jeg vil ikke have fået det der flueben med. Nå, okay. Sådan. Så kan vi se egenfrekvenserne. 3,4 Hz, 11 Hz og 17,12 Hz. Til sådan en egenfrekvensberegning, der tilhører der også nogle egenværdier og nogle egenvektorer. Dem har vi ikke, egenværdien står her, men egenvektorerne, dem har vi altså ikke med. Det er sådan set den grafiske præsentation af, hvordan det hele det svinger. Det har vi ikke med, så man kan ikke se, hvilke retninger den svinger, i hvert fald ikke endnu, medmindre vi får grafikken med. Det har vi altså ikke med endnu. Vi har kun værdien på selve egenfrekvensen med. Det er sådan set resultatet af egenfrekvensberegningen. Så lukker lige på beregningen. Noget andet nyt, det er accelerationerne. Dem har vi også med, eller rettere sagt, det er faktisk spredningen på accelerationerne, vi har. Det er også det, man normalt tjekker for. Til det formål, der skal man gå ind i lastgrupper og oprette en lastgruppe. Vi siger dynamisk 1, og det kunne være for eksempel gang, vi vil undersøge. Og vi skal vælge en dynamisk personlast. Og for dynamisk personlast, der har vi tre muligheder. Enten en fri bevægelsesmulighed, det kunne for eksempel være altså et sted, hvor folk kan bevæge sig frit. For eksempel et fitnesscenter eller noget i den retning. Begrænset bevægelsesmulighed, det er typisk stadion med siddepladser. Og gang, det er en person, der går. Vi siger, at det her det er en gang. Antal af personer skal vi også indtaste. Det er i de her tilfælde siger vi en person. Og så skal man også indtaste den logaritmiske dæmpning af konstruktionen og dæmpningen for lasten, det vil sige, hvad man siger, svingningsdæmpningen for konstruktionen og også for lasten. Og det skal ske ved det logaritmiske dekrement. Det skal man lige, fordi der er faktisk to slags dæmpninger. Det er den normale dæmpning, og det er dæmpningen ved det logaritmiske dekrement, og det er altså det ved det logaritmiske dekrement, der skal indtastes. Der er i forskellige litteraturer, og jeg tror måske også, der står i hvert fald det danske nationale anneks nogle vejledende værdier, hvad man kan bruge for de forskellige materialer. Men vi prøver den her lastgruppe. Vi prøver også at oprette en anden en. Det kan vi gøre. Dyn 2. Det kunne for eksempel være et stadion, hvor vi har. De kunne for eksempel have et stadion med nogle siddepladser. Vi siger, der er nu placeret nogle siddepladser herop. Så har vi to lastgrupper. Dem skal vi så have sat nogle laster på. Vi opretter en last. En person, der går, det er typisk på et enkelt sted. Vi skal have hans vægt, for eksempel 75 kilo, svarende til 0,75 kilo newton. Og det er for eksempel midt på stangen, han går. Man kan ikke, det er stadigvæk en slags
statisk næst. Altså, vi kan jo ikke have, at han går forskellige steder. Man er nødt til, hvis man har, at det er mest kritisk her, så man er man nødt til at undersøge her. Men normalt vil det jo være mest kritisk midt på selve bjælken. Vi opretter også en last for, hvad skal man sige, stadionet. Vi kan for eksempel sige, at lasten er, at de vejer 1,5 kilonewton per løbende meter. Okay. Og så kan vi foretage en beregning. Her får vi så resultatet her. Så kan vi se, at der er kommet nogle accelerationer med for de forskellige lastgrupper. Det, den undersøger vi, det er, hvad skal man sige, for hver lasttype har en minimum lastfrekvens og en maksimum, det vil sige maksimum lastfrekvens. Det vil sige, at man regner med, at man går med en frekvens, der er mellem 1,6 Hz og 2,4 Hz. Og ligesådan, hvis man sidder på et stadion, så er det mellem 0,5 Hz og 3 Hz. Eller hvilket som helst andet sted. De her ting, der er beregnet her, det er noget, der står i det danske nationale annex. Så det er altså ikke noget, der står i Eurocode, men kun i det danske nationale annex. Det vi undersøger for, det er en... Vi har egenfrekvensen herude, det vil sige, at vi foretager en undersøgelse for egenfrekvens 3, for 10 eller 11 og 17. Og det vi laver fire undersøgelser. En for, hvad man siger, hvor lastfrekvensen er lige med egenfrekvensen. En, hvor den er den halve egenfrekvensen. Og en, hvor den er en tredjedel af egenfrekvensen. Og så foretager vi en for makslastfrekvensen. Det vil sige alt fire undersøgelser for hver egenfrekvens. Men det er jo ikke altid, at den her lastfrekvens, den ligger inden for det der interval. Hvis den ligger udenfor, for eksempel det her tilfælde 3,3, den undersøges ikke, fordi 3,3 er jo større end 3. Mens de andre, de ligger så inde i interval, de skal så undersøges. For den undersøgelse, der får vi en KF-værdi. KF-værdien er, hvad skal man sige, det dynamiske tillæg til den statiske last. Det vil sige, i det her tilfælde, der skal den statiske last faktisk forøge 22 gange på grund af den dynamiske effekt. Og i det her tilfælde 4,5 og 0,8 her. Der er altså tillæg på 80% her. Eller 87%. Vi får også et resultat for spredningen på accelerationen. Og de spredninger, dem skal man så sammenligne med det, der står som vejledende værdier i det danske nationale anneks, eller det, man vil acceptere. Det er sådan set alle resultaterne, der står hernede. Vi har også en konklusion herop. Det er sådan set den værdi med det største spredning på accelerationen. Det er jo i det tilfælde den her, og vi kan også se, i hvilken lastgruppe det er. Og de her resultater, de kan selvfølgelig også skrives ud. Det gør vi herfra. Der er kommet et ekstra faneblad her, hvor vi kan skrive det ud. Der kan vi sådan set skrive de samme, hvilken lastgruppe, der skal skrives ud. Og om vi skal have, hvad skal man sige, listerne med accelerationerne med. Og så får vi, det er faktisk i princippet det samme som før, det der blev skrevet ud her. Og konklusionen, den er op under konklusionen, den tror jeg ikke, jeg fik markeret, at jeg skulle skrive ud, men det kan vi da lige gøre. Så er der en konklusion, egenfrekvenser der. Så kommer konklusionen for egenfrekvenser, den er hernede.
Det er så den, vi så før på skærmbilledet. Det er faktisk de samme tal. I 22,48. Yes, men det var sådan en kort gennemgang af egenfrekvenser. Jeg ved ikke, om der er nogle spørgsmål. Ellers så kan jeg sige, at vi holder altså et webinar mere om egenfrekvenser her om en 14-dages tid, hvor vi går lidt mere i detaljer. Eksport, det næste, det er så eksport til Strua XML af fri søjlelængder. Når vi indsætter nogle fri søjlelængder, det kan både være i planen og ud af planen, nogle fri kipningslængder. Jeg kan lige prøve at sætte nogle tal ind her. Når man eksporterer, så skal man også lige huske at sætte, hvad man siger, hvor lasten den angriber. I hvert fald for stål og for træ, om de angriber i bunden, eller center eller top. Men de her skal jo altså være udfyldt i programmet, inden man kan eksportere de fri søjlelængder til Strua XML. Og måden man hvad man siger, eksporterer en sag til Strua XML, det er simpelthen ved at trykke her. Så får man så en fil. Og nu får man nogle advarsler i forbindelse med eksporten til Strua XML, specielt de fri søjlelængder. Det er det sådan, at de længder, der gælder for kipning, der er der en lidt anden definition i FEM-design end i planrammet. Så derfor skal man kontrollere sine data, når man får den over i FEM-design. Ellers er det sådan set bare en eksport af nogle tal på de fri søjlelængder i forhold til længden af stangen. Det er det i hvert fald beton og stål, men for kipning i træ, der er lidt anderledes. Ok. Vi prøver lige at starte. Den har jeg vist ikke fået startet. FEM Design. Der kan vi så åbne. Strua XML-filen, og hvad var det, jeg kaldte den? Det var det, tror jeg ikke, det var den. Nå, jeg kan ikke helt huske, hvad det var for en. Men vi prøver i hvert fald lige at eksportere en fil. Jeg tror, jeg har lavet den før inden webinaret, den her fil. Det er sådan noget, så er sådan set også lige meget. Så for at få de fri søjlelængder, der skal man gå ind på det materiale, som man nu vil have den for. Det er for eksempel træ, altså timber. Og det er så ikonet for buckling længde. Det er det samme som fri søjlelængde. Der ser vi så de tal, man får eksporteret. Altså den fri søjlelængde for den her stang, der var 1,4 gange længden. Og herover havde vi så en anden værdi. Der kan man se, at den er faktisk blevet opdelt, den stang. Og det skyldes faktisk, at stangen der var udflidet. Man kan udflide sine stænger i planrammer, og så når man eksporterer dem til Strua XML, så bliver vi nødt til at opdele den i to stænger. Så man kan godt eksportere udflidede stænger, men den bliver så delt op, og så får man så lidt anderledes værdier, fordi at de 2,2 det er jo i forhold til den der længde, mens vi har jo eksporteret tallene i forhold til den totale længde. Ja, den var her, den jeg skulle have fat i. Det er så i planen, og så er det ud af planen her, og så er det kipning her. For træ,
For kipning i et træ, der bruger man en lidt anden definition i planramme. Der hedder det altså enten en cantilever eller en simply supported. Og der kan vi se, at den er belastet på toppen, eller den anden den er vist belastet i centrum. Vedrørende eksport til Struer XML, der er der også kommet en forbedring mere. Der bruger man behøver ikke længere at bruge engelsk tegnsæt, man kan også bruge dansk tegnsæt i Windows. Før var det en betingelse, at man skulle skifte til engelsk, inden man eksporterede. Det behøver man ikke længere. Vi lukker for FemDesign og går over til T-samlinger. Der har vi fået nogle nye samlingstyper. Det er T-samlinger, og T-samlinger, de skal sidde på en, altså hvad man siger, de skal sidde på en stang, altså en knude på en stang, altså en såkaldt rumpeformet knude. Der kan vi så gå ind og redigere den, og der kan vi se, at de T-samlinger, vi faktisk har fået, det er T-samling. Nu er det en T-samling uden plade, altså en svejs-samling. Vi kan faktisk se, at de T-samlinger, vi har fået, de ligner faktisk hjørnesamlinger. Vi har en tilsvarende hjørnesamling her, så det er faktisk bare T-samlinger, faktisk bare den samme samling, men at benet her er forlænget op. Vi kan også prøve at tage en anden samling, hvor vi har lavet en T-samling. Det er faktisk også den samme, hvis vi nu ændrer den, så kan vi se, at den samling faktisk svarer til den anden, til den tilsvarende hjørnesamling, der ser sådan der ud. Og det gør de andre nye T-samlinger faktisk også. Der er dog den med den her. Vi har også fået den med et chané, hvor der sidder kun en række bolde i midten, således at det virker som et slags chané. Den har vi også tilføjet, men ellers så ligner det altså de T-samlinger, de gamle samlinger, de blev også beregnet på stort set den samme måde. Dem kan vi jo så beregne de samlinger her, og så får man altså samlingsresultatet ved at trykke. Hov, ja, nu har jeg jo da klokket lidt i det, jeg fik ikke oprettet. Bliver nødt til lige at lukke sagen, og så starte plan ramme op igen. Jeg skal lige have starten op med samlingsmodulet, sådan der. Godt, og det er bare den der fil der. Skal vi lige have beregnet samlinger, og her får vi resultatet ligesom før. Vi har lavet lidt om i, hvordan man kan udskrive en tegning for den her samling i DXF-format, så man kan eksportere det til et tegneprogram. Vi har lavet lidt om på det, fordi før der gemte den en tegningsvaren til lastkombinationen, man var i, men nu gemmer den faktisk en tegningsvaren til max-lastkombinationen, det vil sige den lastkombination, som giver de største svejsesømme. Således at man ikke behøver at kigge efter, hvad man siger, hvilken en, der giver de største svejsesømme længere. Den kan vi så prøve at
eksportør til DSF. Og så kan vi se, vi kan så åbne vores, jeg tror den er her, det var vist den, jeg lavede her i formiddags, da jeg øvede til det. Så kan vi se her, at det faktisk er den, det er den samling, det er vist søjlebenet der herovre. Og nej, det er selve, hvad vil sige, bjælken, og det her, det er så søjlebenet i nedadgående retning og i opadgående retning. Men altså, dem kan man eksportere til AutoCAD. Nu er jeg ikke den store ekspert i brugen af AutoCAD, så men altså, det er bare for at vise jer, at det kan man godt. Yes. Det var de nye T-samlinger. Det lader ikke til, at der er nogen spørgsmål. Hvis der er nogen spørgsmål, så må I da endelig stille dem. Vi går videre. Vi går ind i tværsnitstabellen. Stål. UPE. U-profiler UPE. Der er de her værdier, de er blevet ændret i den nye tekniske stabi. Blandt andet, så den der er 2. Der er herude, den er blevet 0. Så, og der var også nogle af, hvad man siger, af tykkelsen her, der er blevet ændret. Så derfor er vi blevet opmærksom på, at profilerne er blevet ændret, og dem har vi selvfølgelig rettet til. Det er også sket i programmet Stål 3. Nej, Stål 3 har ikke dem her med, så det er kun i planrammen. Brand i stål. Der har vi også tilføjet noget brandmaling. Det er Scandi Supplies Nullifier SC902, der er blevet tilføjet. Her kan vi se kurverne for en 30 minutter brand for en bjælke. Men altså, de er simpelthen blevet tilføjet. Ja, men vi går videre. Vi lukker den lige og åbner den igen med betonmodulet. Jeg skal også lige have, nu fik jeg til at lukke AutoCAD før. Skal jeg lige have åbnet igen. Eksempel beton. Vi har her en sag med en rektangulær betonbjælke. Se her. Ja. Det er et rektangulær profil. Den kan vi nu eksporterer også til AutoCAD. Vi skal lige have den beregnet først, fordi bøjleafstanden skal beregnes. Jeg tager her et brud. Hvis vi viser profilen, så kan vi faktisk gennem tegninger. Vi skal lige huske på, at hvis det nu har været udflidet, så skal man faktisk tage profilet i, hvad skal man sige, i det rigtige snit, men der er de her ikke udflidet, så er det jo sådan set lige meget. Så vi trykker bare vis profil, og så kan man gemme den her tegning i DFX.
eksempel beton. Gem. Så kan vi tage vores AutoCAD. Jeg åbner bare lige den fil, jeg lavede i formiddags. Her kan vi så se, det eksporterede betonprofilen. Og lige stand der også tegne ind, bøjlerne også tegne ind, hvor de skal sidde hen. Men vedrørende beton, der skal vi have lavet en, det var over i planen ramme, hvis vi nu går tilbage til den. Der har vi ikke fået lavet en konklusion for, hvad man siger, forslaget til bøjlerne, så man skal huske på, at det man får tegnet ud, det er altså den aktuelle lastkombination, man får beregnet. Det var sådan set en kort gennemgang af de væsentligste ændringer, vi har haft. Så er der nogle mindre opdateringer af brugergrænsefladerne, som vi også har været igennem. Hvis vi nu tager limtræsprogrammet, det har vi opdateret brugergrænsefladen på ved hjælp af nogle nye ikoner. Mens også der er sket noget andet inde i materialerne, der har vi fået opdateret den her liste, således den er mere overskuelig for materialerne. Før var der også nogle gamle materialer, som var fra den gamle danske norm. Dem har vi så ryddet op i, således at det er en frisk liste med dem, der er gældende, og de materialer, der ligger inde i programmet. Og de står i rækkefølgende. Før der stod de hulter til pulter. Menuprogrammet, det er stort set det samme som før. Vi har fjernet Optum 2G, dem forhandler vi ikke, og så har vi, fjernet vores VVS-programmer herfra. Vi kan dog stadigvæk, man kan godt dog stadigvæk køre vandnet og varme, vandnet og varme 4, men dem må man køre uden for menuprogrammet. Så. Vi har også fået nye hjælpevideoer. Nu har vi hjælpevideo til alle programmerne, og det gør man bare ved at trykke på videoen. Ellers er det det samme som før. I planrammen, der har vi det var nok lige bedre, at vi fik den her sag. Nej, det var ikke den der sag, vi skulle have. Det var, ja, det kan vi da godt tage den her sag. Vi skal lige indsætte en knude. Så. Ja. Vi får en knap mere herop, for hvis vi får afstanden mellem knuderne, når vi indsætter knuder på stang. Førhen, det var i august, der kom vi med, at vi får den samlede længde af stang. Den er 4,3 meter derfra og dertil. Der er så 1433 mm derfra og dertil, gennem 1434 mm derfra og dertil, og 1433 derfra og dertil. Dem kan man bare slukke fra og tænde for. Man skal lige huske, at de her kommer faktisk med på udskriften, hvis man laver sådan et plot af, af det, som altså hvis man laver en hvis man har sådan et udskrift af den her tegning, så kommer de her også med, afhængig af hvilke indstillinger man har her. Knudeoversigten. Der har man nu mulighed for at bruge Ctrl-V til at indsætte tal her. Det er kun med
i knudeoversigten, man kan bruge Ctrl-V, men ellers så har man jo mulighed for at sætte ind her. Det har man faktisk i alle felterne, der kan man mulighed for at sætte ind det, man nu har kopieret. Men man kan godt bruge Ctrl-V i det her skærmbillede. Import fra tværsnit 2. Hvis man nu importerer fra tværsnit 2, så er den der. Hvor har vi? Der er kommet en advarsel. Man skal faktisk indtaste importdata, når man importerer fra tværsnit 2, for ellers så kan den ikke regne udnyttelser. Nu her i 3, der er det ikke så mange data. Der er det faktisk nogle oplysninger omkring, når man regner forskydning. Det er altså højden, altså forskydningshøjden og forskydningsbredden, og det er et vridningsinertimoment, hvis man skal regne søjlevirkning og kipning. I stål er det lidt mere kompliceret. Nu er ikke stålmodulet åbne her, men den skulle stadigvæk virke. Vi prøver lige med et stålprofil. Og tværsnit 2. Vi skal have nogle kundefiler der, tørsten 2. Vi tager bare det samme profil i stål. Der kom også den her advarsel nu. Så får vi den fra stål. Den er lidt mere kompliceret. Den skal også udfyldes. Men der har vi altså dataen omkring forskydning herover. Det er et forskydningsareal, en forskydningshøjde, en forskydningstykkelse, og ligesådan et afstand fra oversiden ned til forskydningsarealet, og en afstand fra undersiden op til forskydningsarealet. Vi har også nogle oplysninger, hvor tykt tværsnit er. Det er noget med, hvilke styrke den skal bruges. Altså når desto tykkere tværsnit er, desto højere bliver styrken på stålet. Og vi har også oplysning om, hvilken tværsnitsklasse vi skal bruge. Hvis man ikke vil have konstant tværsnitsklasse, så skal man indtaste nogle ekstra data her. Det vil jeg ikke lige gå ind nærmere på, men altså man kan vælge at angive en konstant tværsnitsklasse. Hvis man vil regne søjlevirkning, så er der også nogle søjlekurver, man skal vælge. Og at lige stande et vridningsinertimoment. Og der er også nogle, hvis man skal have en kipning, det kan man kun gøre på dobbeltsymmetriske tværsnit, så derfor skal man svare på det. Hvis man svarer nej på det her, så kan man ikke udfylde det, og så kan den heller ikke regne det. Men hvis man svarer ja på det, så får man lov til at udfylde en kipningskurve og også et vridningsinertimoment. Vælvingsinertimomentet kan man sætte til 0 på den sikre side. Men det her skærmbillede er altså ikke noget, der er nyt. Det har været der hele tiden, men det har bare været lidt besværligt at finde den der knap, der, hvor man skal oprette det. Der er også kommet en ny panfunktion herover. Hvis man nu har, hvad skal man sige, et skærmbillede, hvor tegningen fylder mere end en skærmbillede, så kan man ved at trykke på panfunktionen, der kan man simpelthen flytte. Sådan der. Så kan man simpelthen flytte sin tegning ved hjælp af panfunktionen. Yes, det var i planramme.
Vi har også nogle enkle ting for brugergrænsefladen. Det var i, det var ikke den, vi skulle have åbent. Så hvor er min dimension? Nå, den er måske forsvundet. Betonplader. Der er også kommet lidt nogle ændringer. Der er kommet nogle ændringer. Det var den, hvis vi lige venter lidt på resultatet her af beregningen. Så har vi fået farver på de her, altså grøn og rød på den her tabel. Ligesådan har vi fået, hvad man siger, beregnet. Der var også nogle problemer med minimum udnyttelse for minimumsarmering. Hvis ikke der var nok minimumsarmering i, så blev udnyttelsen faktisk større end en, og det gør det ikke i de andre programmer, så det har vi også rettet til. Det var i hvert fald de væsentligste ændringer i, hvad siger, den release, der er kommet nu. Så 2017, og altså siden 2016 kom, er der så, der kom der også nogle ændringer i august. Dem vil jeg lige kort gennemgå. Det bliver også meget kort. Hvis vi tager planramme, så kommer der jo dels, det gjorde der faktisk i alle programmerne, nye ikoner og nyt design af programmerne. Vi fik den der stanglængderne, den fik vi tilføjet, hvor man siger, hvor man kan vise stanglængderne. Man kan også, nu får man nogle tal på. Får man tal på selve lasterne. Lasterne har fået en talværdi, og det får de på alle tegninger. Det er ikke noget, man kan slukke for eller tænde for, fordi de her, hvad man siger, tegninger giver jo ikke meget, hvis man skal bruge de her tegn til at kontrollere sine tal med, så er det meget rart at have talværdierne for ens laster. Der var også projektoplysninger. Vi skal lige have den her sagsdata. Der har man nu mulighed for, hvad skal man sige, indtaste en projektbeskrivelse, en kommentar til ens konklusion, og måske nogle kommentarer til detailresultaterne på de enkelte lastkombinationer. Og ligesådan nogle noter. De noter her kan ikke udskrives, de kan kun skrives her. Og så har man så, hvad skal man sige, i forbindelse med udskriften, der kan man så udskrive sin projektbeskrivelse. Man kan, hvis vi nu havde beregnet det, så kan man også udskrive sin kommentar til konklusionen. Og på de enkelte lastkombinationer, den er kommet herover, der kan man udskrive sin detaljkommentar til de enkelte lastkombinationer. Fundering 5. Der har man nu fået mulighed for at beregne gennemlokning ved hjælp af den knap her. Tidligere der beregner man kun nogle snit, altså nogle snit, der ligger inde ved, hvad man siger, toppen af fundamentet. Men nu har man mulighed for at regne gennemlokning efter den metode, der står i normen, i betonnormen, under et specielt afsnit om fundamenter. Og i forbindelse med det, der skal man indtaste sine data. Hvis man har lidt hjælp til dataene, så får man den her, hvad det er, man skal taste ind.
Det er dels en beta-værdi, hvor, hvad skal man sige, fundamentet er placeret på selve fundamentspladen. Det er. Og hvis man så har bøjlearmering i, så skal man indtaste, hvad man siger, bøjlens afstand til, hvad man siger, til væggen eller til toppen af fundamentet. Og ligesådan hvor mange bøjler der er og hvilken diameter de har. Dem indtaster man her. Og så kan man ellers foretage en såkaldt gennemlokningsberegning. Den her gennemlokningsberegning, den har haft nogle problemer, fordi det er ikke så meget rent normmæssigt, men det er fordi, at man er ikke rigtig er vant til at bruge den her metode. Fordi den metode, der står i normen, der står, at man skal. Der står, at man skal beregne nogle snit, der ligger ret tæt ved. Ved fundamentet. Altså normalt så vil man gå ud i en afstand på 2D, altså to gange vil man sige, fundamentets tykkelse. Men der skal man faktisk beregne nogle snit, der ligger tættere på, og det har givet nogle problemer, fordi at det giver nogle lavere bæreevner. Men det er noget, vi skal have kigget på. Så er der. Også i kældervægs- og støttevægsprogrammet, der har vi fået indført en mulighed for at indsætte nogle laster på jorden. Og det var ikke der. Det var under. Nu skal vi have selve lasterne. Det er der, ja. Der kan vi faktisk oprette nogle laster på jorden, dels en linjelast langs kældervæggen, og dels en punktlast, hvad man siger, i en afstand fra kældervæggen. Punktlasten, for linjelasten afgiver man afstanden og selvfølgelig lastens størrelse. For punktlasten angiver man faktisk det samme, men hvis punktlasten ikke ligger i det snit, man undersøger, altså i en afstand ud af planen, så skal man også give en ekstra parameter for den afstand. Og de her laster, de beregnes efter flagermusmetoden. Det var sådan en meget kort gennemgang af, hvad der er det væsentligste. Jo, der var der også lige en ting, jeg manglede. Det er i planrammen. Der har vi også fået, hvis man beregner det, faktisk en maksimum og en minimumslastkombination. I minimumslastkombinationen, der får man minimumsværdierne for reaktioner og hvad man siger, og snitkræfter. Maksimumslastkombinationen, der får man maksimum af snitkræfter og reaktioner. Og lige stedet for udnyttelser, der får man. Nå, det er fordi, jeg har betonmodulet åbent. Men der får man, hvad skal man sige, maksimum af udnyttelser for alle sine lastkombinationer. Minimumsværdien, der giver den ingenting. Vi kan lige prøve at kigge på de her. Der får man, og hvis man klikker på den, så får man så, hvad skal man sige, en konklusion for den stang, man er i gang med at kigge på. Det er sådan set deformationerne, reaktionerne. Jeg tror, det var maksimum, vi havde. Snitkræfterne hernede, reaktionerne her. Men det var sådan en meget hurtig gennemgang af hvad vi har haft. Vi har haft en ny ting i Dimension 2017. Jeg ved ikke, om der er nogen spørgsmål.
Ellers så vil jeg lige fortælle jer lidt om fremtiden. Jeg ved ikke, om I har nogle spørgsmål. Ja, så vil jeg fortælle lidt om fremtiden. Vi er i øjeblikket i gang. Det har vi faktisk lavet en eksport af stålsamlingen til Femdesigns Steel Joint modul. Det er sådan, at Femdesign er kommet med et separat program til beregning af steel joints eller stålsamlinger, og dem har vi nu. Dem vil vi så i fremtiden få mulighed for at eksportere fra planrammen direkte til Femdesigns stålsamlingsmodul. Så har vi været i gang med at kigge på, om du har en mulighed for at lave nogle engelske udskrifter. Det ved jeg, det er et stort arbejde, men vi er gået i gang på at kigge på det lidt. Og desuden så har vi planer om at lave et helt nyt program. Det skal være et stringere program til beregning af stringer. Det er der mange, der har spurgt efter. Og det håber vi at komme med til næste år på den her tid, altså hvis vi bliver færdige med det til den tid. Men i hvert fald så vil vi komme med en eller anden version af det til næste år. Jeg kan lige sige, at stringerprogrammet, der bruger vi som basis. Der findes faktisk et hollandsk program, som er baseret lidt på AutoCAD. Men det er ikke sådan specielt brugervenligt, især hvis ikke man bruger AutoCAD til dagligt. Det er noget af den beregningskerne, vi vil forsøge at bruge i det program. Ja, men så er vi sådan set ved at være færdige. Har I slet ikke nogen spørgsmål? Eller har I forstået det hele? Ja, men hvis ikke der er nogen spørgsmål, så vil jeg slutte for denne her gang. Og jeg tror, det er den 10. maj, der har vi et webinar mere. Det er omkring beregning af egenfrekvenser, hvor vi går lidt mere i dybden. Og så har vi også et webinar den 7. juni, det er omkring brandberegning.